Kanal København kan ses af mere end 1 million seere, som modtager kanalen via en almindelig tagantenne og via kabelnettet. Nu kan du også komme i kontakt med de mange seere, der dagligt følger med i programmerne på Danmarks største lokal tv-station. For få penge kan du forbedre dit medietryk via københavnernes egen tv-kanal, der ifølge Gallup har en daglig share på 0,5%. Følg med i programmer som for eksempel Fart og Sport. I biffen. You insult my queen. You threaten my people with slavery and death. Bag kameraet. Bag musikken. Comedy show til lattermusterne. Erotik til sent ud på natten. Aktuel debat. Artikler, der binder islam, når man oplever en eksplosion. Kultur og underholdning. Rejseprogrammer til hele verden. Og reklamer i døgnets bedste sendetider. Kanal København sender 24 timer i døgnet. Ja, hele natten. Ring 70 20 66 20. Salg snabelag kanalkopenhavn.dk.